Torsdag besøgte justitsminister Lene Espersen den nye hovedpolitigård i Roskilde. Her forsikrede hun, at den ene patruljevogn i Køge er helt efter planen. Dannebrog med split vejrede udenfor, og indenfor på den nye hovedpolitistation i Roskilde var alle trukket i det stiveste uniformspus. Justitsminister Lene Espersen besøgte nemlig torsdag den nye station i Roskilde. Man kan så sige, så er det jo også helt og aldeles fantastisk at komme et sted, hvor der er en ny bygning. Altså helt nye, meget, meget flotte rammer. Besøget er et led i ministerens rundtur til alle de 12 nye kredse, som politireformen har skabt. Ministeren svarede også på den seneste tids kritik om bemandingen med en enkelt politibil i Køge. Prøv at se god arbejdsløst. Sådan er det jo heller ikke. Altså, hvis man ser inde på flådestyringssystemet, så er konceptet nu det, at der i politikredsen altid kører en række patruljevogne ud, og de skal sådan set dække et stort område, så de bevæger sig selvfølgelig rundt omkring. Men hvis der er behov for mere end en patruljevogn, i det gamle system, jamen der havde man en, og så var det bare med at vente på, at den blev færdig med ens job, så kunne man gå tilbage og klare en ny opgave. I dag er det sådan, så triller man jo bare en patruljevogn mere til Køge, og så er der de politifolk, der er behov for. Ministeren fremhævede, at reformen allerede har vist sit værd. Det skete i forbindelse med de oprørslignende tilstande, der for et par uger siden hærgede flere sjællandske byer. Det, der skete i Danmark der i løbet af uge 7, det er jo det allerbedste eksempel på, hvorfor de nye politikredse er en kæmpe succes. Ja. Altså, man har aldrig kunne klare det i de gamle politikredse på den måde der. Altså, få lukket ned så hurtigt, ja. Få grebet ind de steder. Og I har også personale til det nu, hvor man i de gamle politikredse skulle have folk udefra, ikke? Altså, det er rigtigt. Altså, vi havde jo faktisk problemerne i Hundi og i Kalundborg. Ja. De to næsten store yderpunkter, vi havde. Ja, nemlig. Og i kraft af kredsens størrelse og fleksibilitet, så kunne vi altså løse opgaven begge steder. Politireformen har også betydet store frustrationer hos politifolk over hele landet og også i Køge. I Roskilde fortalte ministeren, at hun har forståelse for frustrationerne. De betjente, der ligesom føler, at de har et behov for i forhold til offentligheden at sige, at der er noget, de er utilfredse med, det forstår jeg udmærket godt. Altså, enhver organisation, der laver kæmpemæssige forandringer, og det har politiet gjort, mange får nye arbejdsopgaver, mange også får at vide, den måde, du arbejdede på før, sådan skal du ikke arbejde med, nu skal du arbejde på en helt ny måde. Det er da klart, det frustrerer folk, for alle føler, at de har gjort deres bedste før i tiden. Jeg tror så også, at alle godt kan se, at der er behov for forandringer, men i den proces får man mange frustrationer. Lene Espersen er overbevist om, at politifolkene allerede i år vil føle en mærkbar forbedring af arbejdsmiljøet i forhold til 2007.